Ja. Hej, det er Claudia Sigur Vestager, og jeg skal lave fældningsreaktioner og en detektivøvelse. Det første vi ser på her er, jeg lige kan scrolle. Jeg vil lige fortælle, hvad forsøget går ud på. Dette forsøg går ud på at blande nogle opløsninger af letopløselige salte sammen. Ved sammenblanding af disse salte sker der så en fældingsreaktion, hvilket betyder, at der bliver dannet noget bundfald. Det kan være sådan lidt farvet og noget grumset i opløsningen. Det kan vi så se her på det her billede, vi har taget, hvor vi har taget de to forskellige salte ioner. Her først har vi taget bly og blynitrat og blandet med natriumsulfat. Og det har så fået en lidt hvid farve, altså der er kommet noget bundfald. Det samme er sket herover, da den her blev blandet med det her, blev det gult. Og så har vi fået to gennemsigtige her og her. Dem er der ikke noget bundfald i. Og det er derfor, at de stadig er klare i farven, i stedet for grumsede som de her andre fire. Nu skal vi ned til nogle resultater. Og her skal jeg fortælle, hvordan at der er skabt nye ionforbindelser. Vi har taget blynitrat og blandet med natriumsulfat. Og så har vi fået to nye stoffer, der de blev blandet, fordi at ionforbindelserne de krydser ligesom over. Sådan at den her, den hedder noget, så har det et plus, de får altid de positive. Og så det her stykke er minus. Og de bytter så med dem her over, så at SO kommer til at stå på NO's plads, så det bliver til blysulfat. Og det samme sker med natrium og nitraten. De går også i forbindelse og laver natriumnitrat. Og jeg har så valgt at gøre alle dem, som har bundfald, lidt mørkere i farven og lidt større, så man kan se, at det er dem her, der er bundfaldet. Ja. Så vil jeg lave et eksempel på et eksempel på afstemning af et reaktionsskema med stofformler. Vi har så valgt at tage sølvnitrat. Jeg skal lige skrive med her. Der kan jeg lige til at lave fejl. Jeg skal lige G der i stedet for. Ja, sølvnitrat, som er i vandlig opløst i vand, så den er aqua. Og så har vi noget kaliumioid. Vi skal lige trykke med her. Og den er også stadig på vandform. Og den reaktion, der så sker, gør jo, at A kommer over, altså sølv Ag kommer over at stå foran ioid, så det bliver sølvioid AgI. Og den er så solid, så det skal jeg vise lige om lidt, hvorfor den er. Og den anden, den bliver til kaliumnitrat, sådan, som også er på vandlig form. Fordi der er kun en af dem, der kan være tungt opløselig. Og det er så den her. Så. Men måden man ser det her på, det er at man går ned i sin tabel 1. Og så finder man simpelthen Ag som sølv. Den er herude. Den hedder Ag+. Så kan vi se den her
den skal blandes med I, og I er der. Og så kan man bare fortsætte ud af linjen, til man når til AG. Og så står der T, og det betyder så, at den er tungt opløselig salt, og der danner noget bundfald. Den anden, K, kalium, der blandes med nitrat, den er så let opløselig el, og det betyder, at der ikke dannes noget bundfald. Ja, så har vi lavet dette ion-reaktionsskema om bundfald. Så kommer alle de mulige reaktioner af ionreaktionsskemaer. Der har vi 6 af dem, og så kan vi lige stå lidt på det her billede, så du kan se, ja, at det er rigtigt. Jeg håber, at det er. Så kommer vi ned til ionreaktionsskema for fældningsreaktionen. Det er så det, der danner bundfald. Og vi skal så sådan afstemme den, og det kan man gøre ved at se, som vi så på før med sølv, så havde den et plus der. Ja. Og så kan vi se, at i'et har et minus. Vi kan også lige gå op og tjekke det i skemaet. Der står minus der. Og det betyder så, at de går op med hinanden. Det var faktisk ret heldigt eksempel, jeg har valgt. Så bliver de så sammen sølv ioid, som er et fast, som danner bundfald. Og så har vi så alle ion-reaktionsskemaerne for fældningsreaktioner hernede under. Det er de her 4, der danner bundfald. Så også lige at se dem. Så smutter vi videre til del 2, som er detektivøvelse. Detektivøvelse. Og der har vi fået udleveret 4 forskellige ionopløsninger, forbindelser, som er kaldt A, B, C og D. Men vi ved så ikke, hvilke det er. Men så er de så blevet blandet sammen på den her til nogle forskellige. Så kan vi heldigvis genkende nogle af dem. Men nu skal vi til at finde ud af, hvem der er hvem. De stoffer, vi har fået, de stoffer, det er lavet af, er kaliumioid og natriumsulfat, sølvnitrat og blynitrat. Det vi så gør, er, at vi kigger på, at den her gule farve, så kan vi gå op til vores skema 1. Det er lidt, vi skal lige scrolle lidt her. Smart. Og så kan vi se på vores billede, at den gule, den står der. Og så kan vi gå ned på den her. Så kan vi se, at det er kaliumnitrat og blyoid. Og blyoiden er den, der har dannet bundfaldet, som er gult i dette tilfælde. Så ved vi så, at det skal være KNO og bly i den. Så hvis vi lige scroller lidt ind i ham. Ja, det er lidt besværligt det her. Så kan vi nemlig sætte dem ind her, sådan at KNO og bly bliver sat ind her. Og så ved vi jo, at KI skal være oppe over, fordi at der skal være både noget kalium og noget ioid her. Og så skal vi have noget bly og noget nitrat her. Så den har vi stillet blynitrat her og kaliumioid her, så de kan blive blandet. Det er lidt ligesom at lave en sudoku. Så kan vi kigge på de andre farver. Her har vi så den helt hvide, som også er rigtig let genkendelig. Så kan vi scrolle op og se at op til farven. Der er den der er helt hvid. Det er noget natriumsulfat og noget blynitrat, som er blandet sammen. Og så kan vi gå ned og se, hvor at den var. Det var etteren. Natrium og ja, den lægger sig der som den første. Så ved vi, at det er natriumnitrat og blysulfat, vi skal ned og finde i skemaet. Og så går vi herned, og den lægger sig derude, her i AD. Og så kan vi lægge den herud og sige, at vi har noget natriumnitrat og noget blysulfat der. Og så ved vi så, at natrium skal stå herover, fordi at vi har den her
blynitrat stående herude, så den både kan gå gennem KI, som er kaliumioden, og gennem NaSO, som er natriumsulfaten. Så mangler vi bare at finde midteren her, som er gennemsigtig, AC. Og der kan vi gå op og se, at det skal så være den, der har noget bly og blynitrat i sig. Og det er den, der går sammen med sølvnitraten, der har det. Og den har et gennemsigtigt bundfald. Så kan vi lige scrolle ned igen. Ja, så ved vi så, at den her oppe over skal hedde sølvnitrat, sådan at sølvnitraten kan gå i forbindelse. Nej, de laver ikke nogen forbindelse. Det er derfor, at bundfaldet er gennemsigtigt, eller der er ikke noget bundfald, hedder det. Fordi at de bliver jo det samme stof, fordi hvis man krydser over, så er det jo stadig nitrat, der er bagefter som minuset. Nå, så skal vi så videre, så ved vi, nu er den ene gennemsigtige optaget, så skal vi finde den anden gennemsigtige. Det er så den her nede, der, der hedder BD. Så kan vi scrolle op endnu en gang til vores dejlige skema, hvor vi finder dem. Og så ved vi, at det er en, hvor der skal indgå noget kaliumjod og natriumsulfat. Kaliumsulfat og bliver det så, og noget natriumjod. Og så går vi bare ned igen og rykker sulfat og natriumjod her på den her plads. Så passer det også med, at der står natriumsulfat heroppe, da de kan gå i forbindelse med det her KI, som vi har rykket op til her. Ja. Så mangler vi kun de to mælkefarvede hvide, sådan lidt cremefarvet måske. Der kan vi finde BC først, og vi ved allerede, at i den her række skal der stå noget jernnitrat. Så ved vi, at KI går i forbindelse med den her, og laver KNO3 og jerniod. Og så passer de jo sammen, de her to hvide, fordi de skal passe nedad og henad i linjerne. Og det var så sådan, vi lavede det skema. Jeg var der desværre ikke, da vi lavede selve øvelsen. Så fejlkilder, det kan jo være sådan noget som forskel på mængden af stofferne, da det bare er blevet sådan dryppet på. Er det med P? Yes, dryppet. Ja, sådan. På. Så det er sådan lidt med, hvor meget man lige har fået på, jo. Og så kan det jo være blevet blandet lidt, hvis man har været lidt uheldig med det. Og billederne er jo, altså de er jo forholdsvis skarpe, kan man sige. Men altså, hvis det havde været et dårligt billede, kunne det godt have været svært at se forskel på den hvide og den mælkefarvede her måske. Så det er måske en meget god ting, at man har taget det med et godt kamera. Ja. Yeah. Og så kunne man selvfølgelig være kommet til at blande noget forkert sammen, men det tror jeg ikke. Det ser meget fint ud. Ja. Yeah. Nu vil jeg slutte af. Så hvis jeg lige kan finde knappen igen. Nej. Plejer at kunne finde den hernede. Ja.